I dag, for et år siden, var Muhammedkrisen på sit allerhøjeste. Hudende menneskemasser demonstrerede i gaderne og trampede på Dannebrog. Den danske eksport var i fare. Statsministeren gik på arabisk tv, og i det hele taget var Danmark midt i sin værste udenrigspolitiske krise siden 2. verdenskrig. Der er gået et år, og derfor kan vi i dag sige... I dag er det Muhammedkrisens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Kamerafolk, I må godt være med. Den sikkert sig en gave for, som den har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Så giver den nok en lille en, en lille en, en lille en. Så giver den nok en lille en lille, lille en. For den er en af vores egne. Ja, den er en af vores egne. Ja, den er en af vores egne. En rigtig hængerøv. En rigtig hængerøv. En rigtig hængerøv. For den er en af vores egne. En rigtig hængerøv. God aften og velkommen til den 11. time, der går ind i sin anden uge som tv-program. Og nu tager vi fat på lidt mere alvorlige emner. Vi skal nemlig i aften tale om etårsdagen for Muhammedkrisen. Komikeren Frank Hvam er min gæst her i studiet. Og så skal vi også høre, hvad manden på gaden egentlig synes. Så får jeg også besøg af min medvært, Mads Brygger. Og der kan jeg ikke helt sige, hvad der sker, fordi vi har den regel her i programmet, at når Mads Brygger kommer herind, så ved jeg ikke, hvad han har forberedt. Så jeg kan ikke love, der sker noget. Man bliver simpelthen nødt til at holde sig vågen. Det vil jeg så også gøre. Og høre, hvad han har på tapetet i aften. Men som sagt, allerførst, der skal det handle om Muhammedkrisen. Frank Hvam, velkommen til den 11. time. Tak skal du have. Man kender dig jo fra tv-serien Klovn, men det er vigtigt at sige, synes jeg, at i aften der er du her som ja, den virkelige Frank Hvam. Ja, det er rigtigt. Det er Du fraserer jo et meget flot, vil jeg sige. Synes du det? Ja, det synes altså, jeg. Altså når jeg synger? Ja. Okay. Har du forstand på det? Nej. Okay. Men jeg kunne lide det, jeg hørte. Okay, ja. Det er godt. Nu skal du høre. Indtil nu, når man har talt om Muhammedkrisen, så har man hele tiden sagt, at det var børnebogsforfatteren Kåre Bluitgen, der ikke kunne finde illustratorer til hans børnebog. Og det var det, der ligesom satte hele ideen om at lave nogle tegninger i gang. Mm. Men for præcis et år siden, der sidder jeg og læser den engelske avis, The Guardian. Og der er et interview med Jyllandspostens redaktør, Flemming Rose. Og midt i interviewet, der slår jeg øjnene op, fordi der udtaler Flemming Rose, at selve øvelsen med tegningerne var blevet inspireret af den danske komiker Frank Hvam, som havde sagt, at han ikke turde lave sjov med Koranen. Og det havde jeg ikke hørt før, jeg læste det her i den her avis. Hvordan inspirerede du Flemming Rose til de tegninger? Jamen, det var så også lidt et mysterium for mig. Indledningsvis, at der var en forbindelse der. Jeg kunne så forstå, at det var et interview, som jeg havde lavet med en Jyllandsposten
journalist. Umiddelbart inden tegningerne blev lavet, som åbenbart har inspireret ham. Hvad sagde du i det interview? Jamen, altså jeg stod for ligesom at skulle lave noget presse på tredje sæson af Klovn, og der skulle siges noget kontroversielt. Og der svingede jeg mig nok lidt overmodigt op, og slog et slag for retten til at sige noget dumt. Jeg ville egentlig hellere kalde det en ytringsfrihed. Det lyder så flot at sige ytringsfrihed, men retten til at sige noget dumt. Det hang også lidt sammen med en diskussion, der var i England på det tidspunkt, omkring en særlig stram blasfemiparagraf, som man ville indføre. Om at man måtte lave sjov med religion? Ja. Og jeg sådan, jeg kiggede hele tiden mig lidt op over, at det åbenbart ikke skulle være tilladt at kritisere religion. Og jeg synes sådan, der var en sådan øget overfølsomhed over for religionskritik. Så hvad sagde du så? Ja, så sagde jeg så, at jeg der ikke turde lave en sketch, hvor man pissede på Koranen. Det turde du ikke lave? Nej, det turde jeg ikke lave. Fordi det kunne gå galt, forestillede jeg mig. Og jeg sagde det i en god stemning, og alt var jo så ufarligt dengang. Men var du klar over på det tidspunkt, at du så var, ja, havde en del af skylden eller æren for, at tegningerne blev til noget? Nej, det var jeg slet ikke klar over. Hvornår bliver du klar over det? Selvfølgelig da The Guardian skriver det. Men også lidt tidligere i forløbet, fordi jeg kan læse det på Jyllandspostens hjemmeside. At det her, jeg åbenbart har været en stor inspirationskilde for Flemming Rose. Men da krisen så tager rigtig fat, og man i tv ser ambassaderne brænde, og folk demonstrerer og trampe på Dannebrog og brænde dukker af statsministeren. Hvordan har du så det med at sidde og se på det? Jamen, det er jo utrolig spændende. Altså, det er det virkelig. Det er simpelthen så spændende. Altså, jeg kan jo ikke vide, om det er mig, der har sat noget i gang, men det er selvfølgelig klart, at når Flemming Rose påstår, at jeg har sat noget i gang, så er det da en mulighed, selvfølgelig. Men man taler bare tit om det her med, at et sommerfugle vingeslag sker i Europa, og så bliver det storm i Japan. Ja. Og der kan man jo godt sige, at jeg har været sommerfuglen. Ja. Ja, det kan man da, hvordan kan har man du da det godt med, sige. Hvordan har du det med det? Jamen, det var meget, meget spændende. Fordi det er en komikers allerstørste drøm at få så stort et publikum. Altså et publikum på verdensbasis. Og så samtidig var det virkelig rædselsvækkende. Fordi den der kunne jeg slet ikke følge til dørs. Du kunne ikke følge den til dørs? Nej. Hvorfor ikke? Jamen, hvad skulle jeg sige til alle de mennesker, der pludselig kiggede min retning? Det kunne jeg slet ikke overskue. Hmm. Og, begyndte din opfattelse af, altså, hvad man så kunne lave sjov med, begyndte den så også at ændre sig der? Ej, jeg valgte lige en periode at lægge nogle projekter, jeg havde på is. Blandt andet var jeg selv meget opsat på, at jeg ville tegne Mohammed. Faktisk lige inden Jyllandsposten når at gøre det. Jeg skal ind til Jan Gindberg i et soloprogram, han er kørende på det tidspunkt, og har besluttet mig for, at jeg vil tegne Mohammed. Efter at jeg har hørt, at Kåre Blytten ikke kan finde tegnere, så føler jeg ligesom, det der må vi tale om nogle frygtelige bangebukse, og nu skal jeg vise dem, hvordan skabet skal stå. Og jeg ankommer så til Jan Gindberg og vil egentlig tegne Mohammed. Men det viser sig så, at der er en sag, som Jan heller vil tale om. Så det er et tilfælde? Det er et tilfælde. Faktisk vil han hellere tale om en artikel i Politiken, okay. Som er på det tidspunkt, der handler om, at Klovn er tyvstjålet. Det er et andet emne. Jamen, det er et ret ubehageligt emne, og også en ret voldsom tilsvining. Men det redder mig faktisk lidt. Så kan man så sige, det, at Klovn er inspireret, redder dig fra at tegne Mohammed? Redder mig fra at tegne Mohammed. Og i bagspejlet, der må jeg sige tak til Politikken, fordi at de hænger mig ud på den måde. Fordi havde de ikke gjort det, så havde jeg tegnet som den allerførste Mohammed. Okay. Ja. Men hvis man kigger på tv-serien Klovn, så kan man sige, at selve, hvad skal man sige, opbygningen af de afsnit handler om, at Frank som regel kommer til at lave en lille fejl, en fortællelse, en fodfejl. Mm. Ikke fordi du er ond, men fordi... Det er jeg ikke. Nej, men der sker så ofte det, at så ruller det som en lavine, og hele verden ramler sammen over dig, og det hele er din skyld. Ja. Hvis vi kigger på det afsnit, der hedder Rosé-forbandelsen, så skal vi lige prøve at fortælle seerne, hvad det går ud på, fordi der skal du til møde hos din revisor. Ja. Og i mødet, så ankommer der en anden kunde hos revisoren. Og hvem er det? Ja, så ankommer der så en mand fra islamisk trossamfund. En formand,
Det er en magtfuld organisation, som min revisor har som kunde, en stor kunde. Og der beslutter min revisor sig for at smide mig ud fra mødet, og i stedet for at tage møde med store kunden fra Islamisk Trossamfund. Så ryger du ud i et venteværelse? Ja, der sidder jeg sammen med en rigtig sød dreng der. Og ja, vi sidder bare og venter på at møde med Hamusa, som manden fra Islamisk Trossamfund hedder. På det her tidspunkt ved man ikke, hvem drengen er? Nej, det ved vi ikke. I sidder og hygger? Ja, jeg har nogle flæskesvær på mig. Det har jeg tit. Jeg elsker flæskesvær. Jeg ved godt, det lyder ulækkert, men det smager godt, og det føles rart, når det knaser. Og der byder jeg selvfølgelig den lille dreng et stykke flæskesvær også. Man er jo høflig. Og da du har gjort det, så kommer manden, herr Musa? Så kommer herr Musa ud. Det viser sig, at det er hans søn. En søn, der er opdraget i den, ikke bare den muslimske tro, men i den religiøse muslimske tro, altså i den tunge ende af den muslimske tro. Og Hamusa bliver voldsomt rasende over, at jeg har givet hans søn flæskesvær. Altså den møgbeskidte gris. Og det fremkalder en større krise i det afsnit, hvor Hamusa kræver at få en undskyldning af Frank, af mig. Hvis du ikke turer lave sjov med Koranen, hvordan tør man så lave sådan et afsnit her af klovn? Det er lavet før Mohammed-krisen. Det er et kig ind i spåkuglen. Et utroligt heldigt kig ind i spåkuglen, vil jeg sige. Så det vil sige? Det er et afsnit, som min udmærkede kollega Kasper Christensen skriver måneder før Mohammed-krisen brød ud. Flere måneder før Mohammed-krisen? Ja. Men det er jo en mini-udgave. Det er et mikrokosmos over Mohammed-krisen. Men alligevel så fortsætter I med at indspille det og lave det? Ja, vi vælger dog at sende det stadigvæk. Ja. Også fordi vi synes, det er et meget sjovt afsnit. Jeg har da også hørt muslimer, der har mordet sig over afsnittet, så det er ikke. Altså et så forfærdeligt farligt afsnit alligevel. Nu stod der så i den engelske avis, at du var en af dem, der inspirerede til tegningerne. Ja. Hvordan kan det være, at den historie ikke har været mere ude, end den har været? Fordi jeg har ikke hørt den andre steder end i The Guardian. Nej, det kan jeg godt fortælle dig. Det er simpelthen, fordi jeg går undercover i en periode. Mener du det? Det bliver simpelthen for hot at være mig. Mener du det? Ja, jeg bliver ringet op af The Guardian, og jeg bliver også ringet op af BBC. De ryger begge to ind på min telefonsvare. Hvad vil de? De vil jo have konfirmeret den historie. Vi er på et tidspunkt i forløbet, hvor Mohammed-krisen er ved at klinge en lille smule af. Det værste er overstået. Og så er det jo sådan, at så vender journalister hver en ny sten, eller hver en gammel sten, for at finde noget nyt, man kan skrive om, så man kan få krisen selvfølgelig til at eskalere yderligere. Det er jo det, der er en journalists pligt. Men hvad gør du så, da de journalister fra England begynder at ringe? Jeg tager ikke telefonen, og jeg ringer ikke tilbage. Hvorfor ikke? Jamen, jeg kan simpelthen ikke overskue at have dansk erhvervsliv skæbne på mine skuldre. Og, men er du bange for at udtale dig om Mohammed-krisen? Nej, egentlig ikke. Jeg synes, jeg har nogle meget fornuftige meninger om det, og de er da også rimelig moderate, mener jeg selv. Men sagen er, at jeg føler faktisk ikke, mit sprog er godt nok til det. Mit engelske er ikke godt nok til at diskutere Mohammed-krisen på allerhøjeste niveau internationalt. Så du tænker, at dine engelskkundskaber, de kan være afgørende for hele den danske eksport af mejeriprodukter? Jamen, det tør jeg simpelthen ikke udsætte Grundfos og alle de andre for. Arla. Og alle de andre, der havde ørerne i maskinen. Mener du det? Ja. Altså, når man skal være småperfid, så skal man altså være velformuleret. Og, det følte jeg ikke, at jeg ville være på engelsk. Kunne vi så fortsætte det her interview på engelsk, nu her, hvor der er gået et år? For simpelthen også at høre. Jamen, for at høre, hvor galt det kunne være gået, eller hvad? Jamen, jeg kunne spørge dig. Frank Graham. Hvordan udtaler man dit efternavn på engelsk? Jeg har aldrig hørt det udtalt på engelsk, okay. Men jeg vil gerne høre det. Frank Graham. Now that it has been unveiled that you were one of the... unveiled. Unveiled, ja. Afsløret, ja. That you were one of the instigators of the Mohammed cartoons and thereby the Mohammed crisis. How do you feel about that? I feel partly proud and partly scared. And, why? For some reason I don't believe it, you know, for real.
because it's a great opportunity for a comedian from a little country to do something great in this world, to pull some strings. And the case was right too. Can man see case? Yeah, but Frank Graham, what's your take on the current situation in the Middle East at the moment? You mean politically or private in the small homes down there? I think the situation down there is quite shitty. And can you use shitty in the UN? Sure. Yeah. I think that it's a terrible shame that the greatest country in the world, the US, don't do anything powerful to stop that that war between those two people down there. Would you like a piece of a birthday cake? Yes, please. You have the one with the Danish flag on, so. Thank you very much. Her en gammel. Danish pastries, yeah. I presume. And what is the solution? On the Middle East crisis. Yeah. That the US are involving themselves more neutral in the conflict and more powerful in the country in the conflict. As you can hear, Bertelsen. There could be some traps. Okay. In me trying to solve the Mohammed crisis on international level. You've done very well, Frank Graham. Thanks for joining us in the 11th hour. Welcome. Ja, så vidt Frank Graham, som bliver siddende her ved siden af mig og spiser kage i resten af programmet. Det er som sagt den 11. time. Du ser DR2 lige nu, og jeg hedder Michael Bertelsen, og vi er i gang med vores anden uge. Og jeg er der, hvor jeg har brug for at mærke, om det her program overhovedet har haft nogen gennemslagskraft ude i befolkningen. Så derfor så gik jeg på gaden for at høre, hvad manden på gaden egentlig synes. Undskyld, må jeg spørge om noget i 2 minutter? Jeg kommer fra Danmarks Radio. Det er bare et par spørgsmål. Ja, jeg skal høre dig. Hvad synes du om det tv-program, der hedder Den 11. time? Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Det er et program, der bliver sendt på DR2 kl. 11 om aftenen. Nej, det ser jeg ikke. Du ser det ikke? Jeg ved ikke, hvad det er. Du aner ikke, hvad det er? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Undskyld, jeg kommer fra Danmarks Radio. Hvad synes du om det tv-program, der hedder Den 11. time? Jeg ser det aldrig, så det ved jeg slet ikke, hvad jeg skal svare dig på. Oprigtigt talt. Jeg ser det ikke. Så Den 11. time, det siger der ingenting? Ikke i tv, hvis det er det, du mener. Undskyld, jeg hedder Michael Bertelsen, jeg kommer fra Danmarks Radio. Jeg vil høre dig. Hvad synes du om det tv-program, der hedder Den 11. time? Jamen, det har jeg aldrig set. Det har jeg aldrig set. Det siger der ikke noget? Nej, ikke spor. Jeg har aldrig set det. Undskyld. Den 11. time. Jeg har desværre ikke set så meget af det endnu. Det må jeg indrømme. Okay. Det har jeg ikke. Hvad siger du? Jeg har hverken hørt eller set noget til det. Heller ikke om det. Er det lige startet nu her? Ja, det har kørt. Altså nogle gange. Undskyld. Må jeg lige stille et par spørgsmål? Ja da. Ja. Hvad synes du om det tv-program, der hedder Den 11. time? Jamen det ikke. Du ved ikke, hvad det er? Nej. Det ved jeg virkelig ikke det. Har du aldrig set det? Nej. Den 11. time. Det kender jeg ikke. Du kender det slet ikke? Nej. Det siger der ingenting? Jeg har aldrig hørt om det. Den 11. time. Det ved jeg ikke, fordi det har jeg ikke set. Du har slet ikke set det? Nej. Aldrig? Det ved jeg ikke. Nej. Du har aldrig set det? Nej. Har du hørt om det? Nej, det har jeg heller ikke. Så det ved jeg ikke. Så ingenting? Ingenting, nej. Jeg har aldrig hørt om det. Okay. Så. Ja, jeg ved ikke rigtigt, om der er noget at fejre. Men, de virkede søde, de mennesker, du talte med. Jeg vil i hvert fald alligevel tage et stykke lavkage, og jeg tænkte på at tage det stykke, hvor der står Mohammed, hvis du lige kan gøre plads. Ja, man skal også tænke på, at året før Mohammed-krisen brød ud, der diskuterer vi med næsten samme intensitet dankortgebyret på 50 øre. Om der skal 50 øre på? Ja.
Og der synes jeg nok, at Mohammed-krisen var en mere spændende diskussion. Så der er det grund til at fejre det. Ja, så er du kommet herind i studiet, Mads Brygger. Hej Michael. Hej Mads. Good evening, Frank. Good evening to you too. Thank you, Mads. Jeg aner ikke, hvad der skal ske. Nej, men det der skal ske, det er, at jeg har et indslag med, ja, som tager udgangspunkt i, hvor svært det må være at ligne profeten, men ikke at være profeten. Skal vi ikke se det? Jo. Dag, lille mor. Jeg vil gerne understrege, at jeg ikke er profeten Muhammed. Hvis du tror det, så er det jo skør. Så fik vi sat det på plads. Det var rart. Vi er inviteret til kaffe hos Oluf og Else i aften. Jeg glæder mig til at fortælle, at jeg ikke er profeten Muhammed. Ja, jeg er jo ikke profeten Muhammed. Min tøjstil minder om en stormuftis, men jeg er ikke profeten Muhammed. Det vil jeg gerne slå fast. Og han er ikke profeten Muhammed. Men hvis der alligevel er nogen, der tager anstød af det her, så er det vigtigt at understrege, at tegneren er død. Ja. Ja. Er alderdom eller fejlhånd? Jeg har også noget, jeg har noget andet med. Ja, ved du hvad? Det skal jeg lige fortælle. Da Muhammedkrisen var på sit allerhøjeste, der står jeg i en elevator i den gamle TV-by. Og så er der en medarbejder fra Jyllandsposten i elevatoren. Og der er jo altid sådan lidt mærkelig stemning, når man står med et andet menneske i en elevator. Mm. Så jeg tænker sådan, nu vil jeg ligesom bryde isen. Og jeg ved, at han er fra Jyllandsposten. Så jeg siger sådan lidt for sjov. Hvis I skal have et nyt slogan på Jyllandsposten, så skulle det næsten være: tegner, hvor andre tiger. Ja. Men i den der elevator, der kan man sige, der bliver... Han synes ikke, det var sjovt. Altså, der kan man sige, der tror jeg, han også fik lov at prøve det der med, hvis man er meget presset, og, ja, og der er nogen, der laver sjov med en, at det så ikke er sjovt. Morer sig på ens bekostning. Ja. Men det er Woody Allen siger, at humor, det er tragedie plus tid. Mm. Og der var bare ikke gået nok tid. Nej. Den dag elevatoren. Ja. Apropos tragedie og tid, ikke? Ja. Så jeg har mødt flere, der ligesom har bemærket, at den demokratiske præsidentkandidat Barack Obama og, ja, Danmarks generaldirektør Kenneth Plummer ligner hinanden. Ja. Ja. Og så tænker jeg, at det vil jeg prøve at se nærmere på. Og så er der faktisk altså en forbløffende mængde ligheder imellem dem. Okay. Jeg har fået lavet et skilt, som jeg synes, vi skal se. Det kommer på her. Altså, de er begge født i 1961. Ja. De har begge en sort far og en hvid mor. Ja. Og begge vokset op uden deres biologiske far. Okay. De elsker begge John F. Kennedy. Kenneth Plummer har sagt i et interview, at John F. Kennedy er hans store forbillede. Ja. Så har de begge to døtre. Ja. Og så er Obama gode venner med rapperen Ludacris, mens Kenneth Plummer er gode venner med Jokeren. Det var da utroligt. Er det ikke her imponerende? Jo. Ja. Så er vi da på rette vej. Og så kan man også sige, altså, at Obama er på vej mod et job, der jo lidt minder om at være generaldirektør for Danmarks Radio. Generaldirektør for USA. Jo, men han bliver chef for et foretagende, der laver produkter, som alle godt kan lide, men alligevel hader alle det foretagende. Oh, ja. Mm. Ja, det er en pointe. Ja. Det er en meget godt set. Mm. Ja. Der var lidt... apropos det her med religiøs følsomhed, ikke? Ja. Så i den forrige udsendelse,
Så kom jeg ind til sidst og sagde det med, at den nye skuespilchef hedder Emmet Feigenberg. Ja. Og så lige efter udsendelsen, så ringede min mor og sagde, at det synes hun var meget antisemitisk. Fordi at han er ud af en gammel dansk jødisk familie. Okay. Og det var vigtigt, at vi understregede, at det ikke var Berg, men Berg. Okay. Men det skal da rettes. Ja. Ja, det er jo da en eller anden møgsvinderi. Vil du have et stykke lavkage? Jo, tag med. Har du ikke forberedt mere? Nej. Okay. Jamen, så lad os gage heldigvis. Ja. Jamen, jeg har jo... Nu snakkede vi om den der engelske avis, The Guardian, og Jyllandsposten. Jeg havde en idé om, at den måde, Jyllandsposten kunne måske have undgået hele den her ballade på med tegningerne. Altså, det er jo, kan man ikke sige, det er en liberal avis? Jo, det kan man. Det er jo sådan Englands politik, ikke? Så hvis de havde levet op til det, og været en liberal avis, og givet læseren, hvad skal man sige, hver enkelt læser havde fået sin egen frihed til at bestemme. Ja. Så kunne man have lavet ligesom det er med børnetegningerne, du ved. Man, i de der børnebøger, der tegner man fra punkt 1 til 2 til 3 til 4 til 5. Og så lige pludselig har man tegnet en elefant. Det kunne man også lave bare med Mohammed, hvor man tegnede fra punkt 1 til 2 til 3 til 4 og så 5. Og så op til 4. Og så lige pludselig... Når man... Det er en god idé. Så har man... Ja. Altså, men den også... blev lavet i en fransk avis. Gjorde den det? Ja. Nå, okay. Lige næppe den der. Fordi der synes jeg, der skulle have stået... Du må selv bestemme, ja. Om du vil tegne noget, ikke? Ja. Tænk selv. Ja. Ja. God idé. Ja, rigtig god idé. Men altså fransk, ikke? Men skal programmets udgang bare være, at vi sidder og spiser lavkage? Nej, jeg havde forestillet mig, at når vi nu har dig som gæst, ja. Så kunne du måske sige godnat til seerne. Men jeg synes, du skal gøre det på engelsk. Ja, naturligvis. Det foregår derinde. Det vil simpelthen være unaturligt for mig ikke at gøre det på engelsk. Og det vil godt være et meget langt godnat, Frank. Kig derind. Det må det gerne. Ja. Skal det rime også? Hvis du kan. Prøv at se. En lille... De sidder der. Edgar Allan Poe. Ja. Hello, all you wonderful viewers of the 11th hour. It has been a wonderful pleasure to have you here tonight. With Mads Bertelsen and me, Frank Wham. I hope that you will sleep well for the rest of the night. And I would to all of you, also in the Muslim world. Du kan sige godnat. Good night. Det vil jeg i hvert fald gerne. Det må du godt. Hvad bliver der af musikken?